os har. Dagen skal fejres med sang. Ja, vi er jo godt i gang. Årene går, nej, de spænder afsted, og vi andre følger med. Tænk under hvilke kår mange må fejre år, langt væk fra dem de har kær. Godt vi har dig så nær, det må vi fejre med endnu en tår, og vi ses til næste år. Skåle i flok. Vi er jo mange nok. Skål for det festlige midtpunkt, vi har, vores kære fødselar. Ja, skål for det festlige midtpunkt, vi har, vores kære fødselar. Særligt ved dagen, det kan man kende på. Skål! Og tillykke med fødselsdagen. Glæder os til dagen. Ja. Hej Jens Christen, du ønsker hjertelig tillykke med din fødselsdag, og vi glæder os rigtig meget til at komme med til at fejre dagen sammen med dig og din familie. Og så vil jeg simpelthen gerne ønske dig 1000 tak for alle de hyggelige stunder, vi har haft sammen med dig og Rosa. Men som sagt, vi glæder os rigtig meget til at være med til at fejre dig. Glæder mig til at vi ses. Hilsen Sonja og Lars. Kære Jens Christian, kan du huske, du for mange år siden ordnede min gamle cykel? Nu trænger jeg til at forny dæk. Den er fuldstændig flad. Hjertelig tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdag, Jens Christian. Jens Christian, tillykke med de 60 år, og vi håber, du må få en god dag. Hej bedstefar. Jeg vil bare gerne lige sige tillykke med fødselsdagen. Ja, det bedste ved dig, det er nok, når vi slåsser og leger. Og det dårligste, det er nok, når du slår brutter, de lugter sådan. Tillykke med de 60. Tillykke med fødselsdagen, bedstefar. Vi elsker dig. Jeg elsker, når du er sjov, du er rar, og du er fantastisk. Hej far. Jeg har et digt, jeg vil læse for dig. Far er et ord med tryghed og styrke. En far er en ting, der bringer en trøst. En far hjælper en, når alting er mørke. En far er jo den, som skærmer en bedst. Min far vil at støtte mig frem på min færden. Min far leger med mig i snefald og sol. Min far er den største, den bedste i verden. Min far er jo mit største idol. Tillykke med fødselsdagen, far. Kære Jens Christian, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Tak for dig, og tak for livet sammen. Det har jo 2 sider. Lys og mørke, nat og dag, ude og inde, rig og fattig, vild og rolig, oppe og nede. Og så er der jo også dig og mig. Du er klog, og jeg er klogere. Eller måske er det lige omvendt. Men uanset, så ønsker jeg dig god vind fremover og rigtig mange flere år sammen.
Hej far, tillykke med de 60. De 2 bedste ting ved dig, det er 1. Du giver de bedste og varmeste bamseklem. 2. Man kan ringe til dig og få råd om alt fra flæskesteg til tapetsering. Tak for det. Tillykke. Ja, I kan ikke klage over service, fordi der er ikke nogen. Jens Christian! Så er vi her igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ud og se på, hvor den landet ligger hen. Mig og så min kære følgesven. Vi er 2 på tur. Vi er verdens mindste agentur. Og vi elsker jo at ligge lidt på lur.